alle sammen, og velkommen til den her video. I dag kommer det til at handle om, sådan, hvad selve kanalen skal handle om, og lidt facts om mig, og hvilke 2 videoer jeg ved, jeg skal lave, og hvornår jeg uploader, og en video, jeg tænker over, om jeg skal lave. Så lad os komme i gang. Min hund sidder, ked af det, kan man se. Eller høre fra jer. Nå, men jeg ved med sikkerhed, at kanalen den skal handle om heste og kæpheste, og der kommer vlogs og sådan noget. Og jeg ved, at jeg virkelig gerne vil lave en tag med mig til rideteam. Og det kommer der også måske på onsdag. Lige i starten, der uploader jeg Lige i starten, der uploader jeg hver dag indtil sådan, indtil der sker lidt mere, og så bliver det sådan 2 dage om ugen. Og så bliver, det finder jeg ud af. Men i hvert fald, så tænker jeg at uploade i hvert fald hver anden dag. Eller hver tredje. Jeg tænker i hvert fald hver tredje dag. Sådan indtil, det ved jeg ikke. Indtil jeg synes, at jeg har været, at jeg har sådan, det indtil at jeg har gjort det i rigtig lang tid. Og så, I ved jo mit navn, det er Ditte, men noget I ikke ved, og den her det er smart, det ved jeg ikke hvorfor det er, men det er det. Min mormor har lært mig om snegle, fordi der findes gode og dårlige snegle. Det tænker de nok ikke på. For eksempel, der ligger en snegl hernede, jeg henter den lige. Så fik jeg den her snegl. Det er en god snegl. Det kan man se på skjoldet. Ja. Så nu ved folkens det. Kan du lige sætte dig fast her på snegl? Ja, så den ligger der. Altså, jeg har lagt den på den her. Nå, men jeg elsker heste. Mit klædeskab har hesteklistermærker over det hele. Og tro mig, det er ret stort. Det er rigtig stort. Så ja. Og hvis de er el. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men ja, det har jeg sagt. Ja. Nå, men i hvert fald, så bliver der det. Og jeg ved også, der kommer sådan hverdagsvlogs. Den jeg overvejer, det er, nu står min hund jo lige herovre og hyler. Men det overvejer det er, og jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at lave den. Tag med mig ud og gå med min hund Ossie. Men sidste gang jeg gik med ham, så rev han altså snoren ud af min hånd, så den her lille finger, den gjorde sygt ondt bagefter. Så, ja. Men hvis I ved, I kan lide nogle af de ting, så smid et like og subscribe for at få flere af de her slags videoer. Og jeg ved, der kommer en i morgen, i dag er det torsdag. Og der kommer rigtig, rigtig mange videoer lige i starten. Og så må det jo være sådan. Der kommer også kæpheste, og når vi bygger stallen, min mor hun er rigtig god til at bygge. Hun har bygget en dør, den står herovre i tid. Og så planlægger vi lidt at bygge en stald til mine kæpheste. Men vi ved bare ikke helt, hvor den skal stå. Vi har et skur hernede, garagen, men jeg synes ikke, der er så rart at være. Men lige nu tror jeg, det er den eneste mulighed. Og ellers har vi det her skur herover. I kan ikke lige se det. Det er sådan der-agtigt. Men jeg kan ikke lige det der skur. Men det tror jeg, det er der. Det er skur. Ja, det tror jeg nemlig, min mor hun skal bruge til sådan en ting. Men ja, like og subscribe if you like jeg kan ikke tale i dag. Husk at abonnere og like og klik på klokken. Så den hund er seriøst irriterende. Så I ved, når der kommer flere videoer. Og I kan se frem til
de videoer, jeg har nævnt. Og i morgen tror jeg måske, der kommer noget kæphest. Og jeg filmer nok også, når vi får bygget stallen, som sagt. Og når det er færdigt og sådan noget. Og når vi har fundet ud af det og sådan. Og der kommer også opslag og sådan. Så blev han lukket. Ja. Så like og subscribe, hvis du godt kunne lide det. Og så husk at sige til dine venner det her. Ja. Så vi ses i næste video. Hej!